Når I bruger GeoGebra, så kan I enten bruge koordinatsystemet, der er her, til at tegne punkter ind. Punkterne, der kan I så for eksempel sige, at når det er 1 op af y-aksen, så er det 1 cm, eller ud af x-aksen, så er det 1 cm. Det er også en fordel at gå herop, hvor det står tegneblok, så tryk heroppe, så kan I for eksempel lave tern. Ternene, de vil altid tilpasse sig, hvor meget man har zoomet ind og ud. Så hvis jeg zoomer ud for eksempel, så er der tern for hver anden, i stedet for hver. Hvis jeg zoomer ind igen, så vil den ramme hver enkelt nu. Så ternene vil afpasse sig til, hvor meget man har zoomet. Der er den her magnet, der er her. Det er en ret god idé at så sætte til, at den automatisk er slået til. Fordi så når man sætter for eksempel et punkt ind, så kan man sådan ligesom se, at den rammer efter der, hvor der er nogle krydser for eksempel. Så nu kan I se herover, at de hedder for eksempel 0,1 og 1,1. Hvis jeg bare satte et tilfældigt punkt et eller andet sted, så hedder det et eller andet mærkeligt kommatal. Så den der magnet bruger man altså til at ramme efter punkter, så man kan tegne på frihånd ret præcis. For at fortryde noget, Ctrl-Z, det er altid fortryd, det er det i alle programmer. Og I kommer til at lave mange fejl, når man arbejder med det her. Og for oven, der er der en værktøjslinje, og nede i bunden af alle værktøjerne, der er sådan en lille trekant her. Og den lille trekant, den åbner nye værktøjer op. Og værktøjerne ligger i kategorier. Og når man har vendet sig lidt til det, så vil man opdage de her kategorier. For eksempel herovre med flyt, det er bare forskellige måder at flytte på. Punkter, det er kun at finde punkter. Altså for eksempel at lave et nyt punkt, men også at skæring mellem to objekter, der hvor for eksempel to cirkler skærer hinanden, midtpunkt eller centrum. Og så herover er kun linjer af forskellige art, men for eksempel en linje, hvor du har to punkter, eller linjestykke mellem, eller linjestykke, hvor du kender afstanden. Så I kan se, der er sådan kategorier. Det her er kun figurer, for eksempel. Det her det er kun cirkler. Det her det er lidt mere komplekse cirkler. Altså for eksempel ellipser, hyperbler, parabler og sådan ting. Så ting, der buer i forhold til nogle punkter. Herover det er vores måleinstrumenter. Det er vinklerne. Der er for eksempel vinkler og længder og areal og hældning, og I kan se, der er sådan en lille streg her, hver eneste gang, der laver noget nyt. Det her, det var det med spejling. Herinde, det er, hvis I skal sætte andre oplysninger ind i arket, for eksempel en forklaring i et tekst eller noget. Og derover det er, hvis I vil lave et eksempel, I kan lave om på en nem måde. For eksempel ved at sætte et indtastningsfelt eller en ja-nej-boks eller sådan noget ind. Så der, og den sidste, det er at flytte, og der vil I mest bruge for større for mindsk, hvis I jeres computer ikke kan gøre det på jeres berøringsflade, eller I har et scrollhjul på jeres mus. Så vil I bruge det der for større for mindsk her. Når jeg sætter punkter ind her, jeg kan fx tegne en trekant, så kan jeg lave den på frihånd, hvis jeg har lyst til det, men jeg kan også lave den med præcise længder. Så skal jeg op have linjestykke med en given længde. Altså, når der er sådan en rød linje der, så er det en linje, som man får den til at tegne. Så linjestykke med given længde, så trykker jeg først et sted, og det kunne fx være i 0,0. Nu kan vi se, at vores første punkt har den allerede lavet, det hedder 0,0. Og længden, hvor stor skal vores grundlinje være i trekanten? Hvad synes I? 9. Vi laver en grundlængde på 9. Ok, så laver den en linje hernede på 9. Jeg kan lige slå det her fra, hvis jeg har lyst, så jeg kan se, at den ligger dernede stadigvæk. Nej, så har vi bare taget en tilfældig en på 9 her. Nu vil jeg gerne have en højde her på. Og enten så kan vi gå ind og lave det her linjestykke med given længde igen, men vi kan også gå ind og så lave en cirkel, for eksempel. Hvis jeg laver en cirkel ud fra centrum og radius, så ved jeg jo, at alle steder på den her cirkel, når jeg trykker bare ned i A igen, de vil være lige langt væk fra det her punkt. Så hvad kan vores højde i vores trekant fx være? Vi tager 3,5. 3,5. 3,5.
Og husk, det er et amerikansk program, så I bliver nødt til at bruge punktum i stedet for komma. Så nu har jeg en cirkel i punkt A. Hvis vi skal finde højden her, så er det jo det punkt, der er lige præcis heroppe. Det punkt heroppe, det er en skæring. Og det var hen under punkterne. Skæring mellem to objekter. Skæring. Og så kan I se, når man holder henover, så lyser den her cirkel op. Og aksen, x-aksen og y-aksen, det er altså også punkter. Så hvis jeg holder lige der, hvor de skærer hinanden, så vil den lave skæringen lige præcis mellem y-aksen og cirklen. Så nu har jeg et punkt heroppe. Hvis jeg skal lave de her tre punkter til en trekant, så går jeg hen til et nyt værktøj. Det er her, hvor der er sådan et, der er farvet inde i midten. Så laver man den til en figur. Et polygon, det er altså en mangekant. Og i det her tilfælde har jeg kun brug for en trekant, for jeg har kun tre punkter. Så jeg trykker på polygon. Trykker på C, A, B og tilbage til C. Så nu har jeg tegnet en trekant. Jeg kunne også have lavet bare linjestykker imellem punkterne. Men her, nu har jeg en trekant, og hvis I lægger mærke til herovre til venstre, så står der faktisk også, hvor stor den er. Polygonen. Ja, jeg kan også sætte nogle mål på. Alle mine måleinstrumenter, de var herovre ved vinklerne. Der kan jeg f.eks. trykke på areal. Så tryk ind midt i den der, så står der, hvor stor arealet er. Jeg kan også trykke... Er du helt inde? Du er inde forkert. Herover tryk på længderne, så kan jeg se, hvor lange siderne er. Og det er lidt svært at se, men nu flytter jeg lige de her sidelængder lidt ud. Så den her, den var 5,5, ligesom vi selv satte ind før. Den her, den var 9. Og den sidste, den er 9,66. Så skal den jo derhen til B. Og arealet er det her. Nej, prøv at slå tilbage. Det er helt... Jo, sådan der. Du er ikke helt galt. Hvad var det? Arealet, det er 15,75. Kvadratcentimeter. Og nu laver jeg lige den sidste ting, for jeg ved godt, forvirringen begynder at være total. Men hvis jeg laver det værktøj herover, der kan jeg lave en parallel linje. Den parallel linje, jeg trykker på C, og jeg trykker ned på den side her, så laver jeg en parallel linje herop til. Den parallelle linje, den er jo lige præcis 3,5 væk fra den her nede hele tiden. Og nu sætter jeg bare et punkt ind på den her op. Et tilfældigt punkt ind. Hvis jeg trykker på en linje, så fanger den linjen. Jeg ser det her punkt, det har fanget linjen. Jeg kan ikke flytte det væk fra linjen. Og nu tegner jeg en ny trekant. Polygon. Der hænger fast i mit nye punkt heroppe. Mit nye polygon her, der skriver jeg også arealet på. Den er også 15,75. Og nu tager jeg fat med flyt her i D, og så flytter jeg frem og tilbage. Fuldstændig ligegyldigt, hvordan jeg laver det, så bliver arealet ved med at være 15,75. Og det vil altså sige, når højden er 3,5, grundlinjen den er 9, så vil arealet altid være den, fuldstændig ligegyldigt, hvilken type trekant vi tegner. Højden bliver ved med at være det samme. Højden vil blive ved med at være afstand derfra dertil. Så på den her måde kan vi få GeoGebra til at tegne alle mulige forskellige ting. Og lige nu har vi brugt en håndfuld værktøjer, og vi kan lave noget, der minder om et bevis. Det sidste her, det er, at vi viser, at arealet på en trekant altid er halvdelen højden gang grundlinjen. Det kan vi ikke forandre.